Og se, om jeg kan spise den her, uden at slå en anden ihjel, og uden at vælge. Hallo, er det din far, Emil? Ud. Ja. Ud. Vi kan ikke høre dig. Hey, Tom Christian er på. Det mest største, den der slikker der, det er hvad fanden det er på. Min. Jeg har tre til ham. Du sagde jeg lige før. Jeg kunne have en bøger. Spis. Det var også kigge mig. Nå, så tog de det mig. Nej! Jeg sagde lige, hvis du ikke kommer op, skal du få dig med. Men den er det her smørkunde. Ja, og nu fælger jeg. Daniel. Hvad skal der? Er Daniel der? Nej. Nå, men hvis det var det, så hvem der mest pikset var os to? Det må du finde ud af, og det kan du komme på en ting. En ting, og det er at kigge dig selv i spejlet, så finder du sikkert ud af det hurtigt. Ja. Ej, det er en kedelig video, det her, eller? Sådan klar. Okay, YouTube, hej.